Der er stang, der bare kan være et hit over en sommer. Så er der, og de er fede, dem kan jeg godt lide, jeg vil gerne selv have nogle af dem. Men der er også nogle sange, vi bare lærte som børn. Altså hvis jeg begynder at synge, jeg ved Lærkerede, så kan I synge med på alle 5 vers. Og der er andre sange, der har mere, kan man sige, åndelig og politisk, sådan overordnet politisk betydning, ikke partipolitisk, sådan mere overordnet. Og en af dem spiller vi nu, inden vi synger, slutter med en godnatssang, jeg har lavet. Det er fordi, vi har en forpligtelse til det, generation for generation, at holde fast i de her sange. Der er mange, der har indspillet dem, udgivet dem og optrådt med dem, og nu også os. Kringstad er fjend at gå ind i din tid. Under en blodig storm, videre til strid. Kanske du spørger i angst,